Ja, mine damer og herrer, æblemost er det bedste, de kan give børnene, når de trætte og tørstige kommer ind fra legen. Den slukker tørsten og giver nye kræfter. Den gyldne æblemost er guld værd for børnenes sundhed. For sundhedens skyld, giv børnene æblemost hver dag. Æblemost er sundhed på flasker, for børn som for voksne. Den er et rent, ugæret naturprodukt, en 100% ren æblesaft, med alle æbles værdifulde bestanddele, som de er skabt af naturen. Til hver helflaske æblemost går saften af et helt kilo dejlige, friske danske æbler. Den livlige læskedrik rummer blandt andet så livsvigtige mineralstoffer som fosfor, kalk, kali og jernoxid, og høje lægeautoriteter berømmer æblemostens sygdomsforebyggende egenskaber. For sundhedens skyld, drik æblemost hver dag. Æblemost er sommersol på flasker. Den gyldne indbydende drik rummer opsparet solenergi, som får bugt med træthed og uoplagthed. Æblemost er en koncentreret energikilde, som øger muskelkraften. Dyrker de sport eller har de hårdt arbejde, så drik æblemost hver dag. Æblemost er en naturlig stimulans, og professor von Norden fra Wien har fremhævet, at der ikke findes noget andet næringsmiddel, der så hurtigt, så virkningsfuldt og så umiddelbart tilfører musklerne energiskabende forbrændingsmateriale, som netop de sukkerarter, der findes i mosten. Æblemost er koncentreret velsmag. Den er frisk, fyldig og indbydende. Det er en drik, man aldrig bliver træt af. Drik selv æblemost. Giv børnene æblemost og skænk æblemost for deres gæster. Drik æblemost til hvert eneste måltid og server den ind imellem. Gør æblemost til hele familiens selvfølgelige aftendrik. Sørg altid for at have æblemost i huset. Den er nem at servere, og det er en billig fornøjelse. Spørg blot deres handlende. Men husk, at den skal være afkølet om sommeren. Når de køber æblemost, så se efter, at der er et guldhorn på kapslen. Guldhornmærket er deres garanti for, at de får den bedste æblemost, der findes. Guldhornkapslen betyder, at æblemosten er underkastet løbende laboratoriekontrol, og at Danske Æblemosteriers kontrolsektion står inde for, at æblemosten er af uforanderlig høj velsmag og kvalitet. Tølløse æblemost er guldhorn garanteret. Forlang derfor altid tølløse æblemost. Så er de sikre på at få en æblemost i guldhornkvalitet, og guldhornet er symbolet på noget ædelt og fint. Det bedste vi kan lide er med guldhorn garanti.